Hej YouTube. I dag så vil mig og Anton spille lidt mere Team Fortress. Ja. Jeg var lige ved for mig først til at vise rigtigt lige nu. Det er ikke lige starten. Den er helt galt. Har du været så nyt på det? Prøv at se. Din Sydney Sover har fået en ny rank. Det er fordi den er sær, den har fået en ny rank. Nu hedder den upåfaldende. Ja, jeg har haft den i en, hvad det nu det hedder, fordømmelig. Jeg tager det snart over med mig og filmer gå ind. Lol, ad hvor klam. Okay, hvor er den henne? Bare join mig. Det er ikke lidt. Det tager bare lidt tid for mig at komme ind i dit game. Why? Det tager lidt tid. Har du sat den i gang? Ja da. Nå, men YouTube. Jamen Anton, vil du begynde, jeg filmer? Så kan du bare filme i 8 minutter. Okay. Så, men hvordan går det for dig? Det er fint. Og hvad er det for en pistol, du har? Hvor den er mega syg. Den giver tis. Nej, skyder den med tis. Ja. Prøv at se, når der kommer en... Det var sådan en, det var derfor, jeg hele tiden fik tis på mig, fordi det var en, der skudte mig med den. Hvor er det, der skudte dig? Ham der. Ej, jeg kan ikke lide, at jeg taber. Eller... Spy. Det er dejligt, vi har fraps, det er meget bedre. Og der kan vi også filme til F2. Tis. Og tis. Gør det ikke ekstra meget efter de der robotter der, fordi det er jo vand. Jeg dræbte en sentry. Vi Se, nu står der. Hvorfor er det tage så lang tid for mig? Det ved jeg ikke. Hjælp mig, den. Tis. Jeg fik en sentry. Jeg snart lige skyder dig. Jeg kommer ind i basen. Og skal jeg ikke være på rødhold? Og så dræbe dig. Nej, på blåhold. Det er ikke nu, vi begynder at dræbe hinanden. Ja, du er klar at vinde. Vil du join the game? Pis. Okay, du er på blåhold. Godt. Ja. Nu er det bare sidste gang. Var det ikke ham her? Det ved jeg ikke. Jo, det kan jeg huske. Nej, jo, ham her. Det kan jeg huske. Det kan jeg huske. Hej, YouTube! Og dem på min serie, de ser først nu. Kom hen til Tintin, Anton. Okay, jeg dræbte mig selv. Du dræbte mig. Og du dræbte to andre. Yeah! Så får de i hvert fald nogle nye skud. Nu er de døde. De skulle da også lige kommet på ham, Anton. Yes. Okay, så går jeg lige fuck, bazooka-skud. Jeg elsker ham her. Jeg elsker Pew. Så skal du kalde dig selv pyroman, det er sådan en, der flamberer alt. Det gør jeg også. Jeg har flammer. Okay, jeg døde totalt der. Det tager bare 5 sekunder at komme ind igen. Jeg elsker den her bane. Den tager bare 2 tid. Hvor er du henne? Hvor skal vi det fra? Du er der. Ui, jeg døde. Kill you! Jeg har... What? Jeg døde? Okay. Jeg tror godt, jeg vil være en anden en. Ikke. Fy, hvor er det? Fy for. Lol, han er sådan en, der afskaffer sabbater. Terroristikker. Jeg går på sniper. Jeg fandt den. Dejligt her. Jeg fandt noget. Hvad fandt jeg? Nå jo, nu kan jeg også, hvad der blev den. Det er noget, jeg tror. Okay, så døde jeg. Jeg lige dræbt nogen. Jeg døde af en anden sniper. Det
vidste jeg så slet ikke. Og du er dernede, hvor jeg skyder. Ned til. Hej Tag, what? Det var Sentry. Hvem var det, der døde af? Der var jeg fløj bare miler. Okay, det var sniper igen. Fuck. Okay, sniper kan så hoppe meget længere. Hvorfor er det, de går op så højt? Jeg synes ikke, de plejer at kunne op så højt. Er det Minecraft? Jeg bliver altid sniper af den samme hele tiden. Greg, hvordan undgår jeg det? Derude der bare sker gas. Så dør jeg den samme igen. Samme hele tiden. Jeg tror, jeg vil vælge en anden en. Wow. Hvordan gav? Det tog jeg. Hej. Pænt til Skyder en ned. Okay, så dør jeg. Hvad er det, du laver? What the hell? Skal du tilbage til kampen? Kom så med mig. Jeg er her. Jeg er lige her. Går du pyro? Så vil jeg gerne være. Hvad er der sket? Hvad? Jeg heler dig. Jeg heler dig. Ja, jeg er på vej. Jeg mætter dig med al det kraft, jeg har. Au. Okay, døde du så der. Jeg er på Nu er man ned i krig. nej, nu har den kommet. Sentry. Sentry down. Okay, nu er jeg så sød på ham, der jeg smadrer ham på 3, 2, 1. Hvad var du, Em? My inventory. Everything in my backpack. Go backpack me and trade me. Hej. Der er high tower, please. Du står her og giver dig liv. Jeg tør ikke at gå derud. Jeg giver dig liv, du kan godt gå op. Så dør jeg totalt. Jeg tror godt, jeg vil være en anden en i stedet for. Okay, nu går der gas. Undskyld, der kommer en grafikfejl. Men det må I lære lige med. Bye, Dø! Jeg tror, jeg går ind igen. Jeg dør, og jeg døde. Det er totalt god. Nej, jeg vil altså pisken. Okay, jeg er klar på, at jeg nærmer. Rullegun. Nu døde jeg. Okay, jeg tror, jeg vil være en anden en. Er du på blå hold? Nej, det er du ikke. Er du på blå hold? Nej da. Rød? Nej, jeg er på blå. Så. Wow, jeg finder mange ting. Nej, jeg er på blå. Jeg fandt lige med. Er du på blå? Ja, du er på blå. Jeg tror, det er nej! Hvad? Nej, han er lige blevet besejret. Nå, jeg troede lige, han var kommet. Nej. Jeg tror lige, jeg laver en sentry et andet sted. Det her, alle går ind. Sentry. Au. Okay, jeg laver lige en sentry, og så dør jeg af en sniper. Og det er den samme sniper, jeg altid dør af. Hvor skidt. Nej, en sentry. Nej! Okay, nu er jeg seriøst sur på. Nu laver jeg altså en sentry til. Og den her gang. Det bliver set bedre. Jeg dør lige når jeg sætter min sentry. Lige når jeg laver den. Lige præcis når jeg laver den. Og så bliver den ødelagt. Okay, om 30 sekunder stopper vi. Ja, du gør. Ja, jeg gør. De går helt amok, de gør derude. Jeg kan ikke engang få. Okay, så dør jeg må ikke engang gå. Kan man ikke få lov til noget? Okay, nu går jeg altså helt amok.
så. Tak til gået her. Hej hej.